Hej alle sammen og velkommen til denne her video. I dag skal vi holde baby shower for vores datter Simone. Vores datter Simone er sat til at føde her 30. april. Så vi skal have pyntet bordet op. Jeg har allerede gjort bord og stole klar. Vi bliver 20 mennesker. Og Simone ved det slet ikke. Jeg fjerner lidt puden her om. Simone ved det slet ikke. Jeg har bare sagt, hun skal komme til påskefrokost i dag. Og så er vi bare 20 mennesker, der overrasker hende. Hun tror bare lige, det er den nærmeste familie til noget påskefrokost. Men det er en baby shower. Yes. Så vi pynter bordet op og gør det flot, og I kan se med på denne her video. Og jeg har allerede forberedt det lidt. Der skal jo være plads til 20 mennesker her i vores stue. Så jeg har puttet en masse små blomster, tulipaner i her i lyserøde. For vi skal have en pige. De skal have en pige, men vores barnebarn er en pige. Hernede kommer der kagebord. Så nu skal vi egentlig bare have pyntet det lidt mere op. Det er lidt enkelt lige nu. Vi skal have nogle balloner, vi skal have nogle tallerkener og noget. Sådan, så det lige giver prikken over i'et. Så må jeg vente lige på, at der kommer nogle flere, der har pynten med. Herovre er der gavebord. Så ja, se med. Så er den fineste pynt kommet, og jeg skal også lige huske at sige, at det er reklame for festkassen.dk, hvis I selv skulle have lyst til at shoppe derinde. Men nu skal jeg lige vise jer, hvad vi har modtaget fra festkassen. Nu skal I bare se nogle søde ting. Wow, balloner her med en baby på. Er det ikke bare cute? Så får vi rigtig pyntet op til den her baby shower. Små balloner. Ej, hvad er det cute. Simpelthen så cute. Og flere balloner her. Jamen, vi må simpelthen have Mia og Christina ind og puste balloner op, kan jeg se. Jeg tænker, at vi er dem, mor. Ja. Det, der har vi Christina. Christina, du har altid været så god til at puste. Altså balloner op. Så jeg tænker, om du kunne puste lidt op. Og ja. Mia, hvad med dig? Ja, sagtens. Fordi at det, prøv at se, der står også noget cute på, tror jeg. Baby shower, tror jeg, det står på. Ja. Ej, hvor er det cute. Og denne her, det er sådan en flot en, som Simone skal have på. Er det ikke noget med? Jeg tror faktisk bare ikke, den hænger op, mor. Når den hænger op, gør ja. Ja. Ej, hvor er den cute. Jeg har selv fundet købt en til Simone. Nå, det var det, du sagde før. Okay, ej, det er cute. Og så er der plastikkrus her. Hvor er det fint. Jeg elsker simpelthen, prøv at se elefanten her. Men jeg elsker simpelthen designet på dem. Jeg synes simpelthen, det er så cute. Ej, og ballongerne der, ikke? Er det ikke bare cute? I skal da ikke være så stille. Det er simpelthen bare så cute. Og så er der også sådan en, hvad er det, Stine, en girlande? Ja, jeg tror, jeg plejer det sådan en. Ja? Eller der skal hænge så. Ej, det bliver simpelthen. Nå, det her, det er nogen, vi spreder på duen. På, ja, på bordet. På bordet, ikke? Ja, nu bliver det fint. Wow, og så står der. Der står babygirl, tror jeg, altså. Ja, girl, ja. The girl. Og så balloner igen. Ej, det er altså godt, fordi jeg har tænkt meget på, ligesom at der hører ligesom bare balloner. Ja. En banner, eller hvad det hedder, ikke? Vi mangler lige sådan det jeg sidste. Jeg kan godt lide, hvad det sidder dig, pynt, ikke? Og så er der rigtig, rigtig fine servietter her. Ej, hvor er det søde. De er så søde. Og det her, det er, hvis vi laver bordkort, så kan man lige putte sådan en sutflaske på der. Ej, hvad er det cute. It's a girl. Åh, det er til vores kære. Jeg tænker, vi enten sætter det i en over de kære. Ja. Ej. Hvor er det cute. Ja, undskyld, jeg vil sige det, men det er bare så sødt. Baby her. Tallerkener. Pap-tallerkener, ja. Jamen, så er vi jo klar nu, egentlig til at komme i gang med at puste balloner op og pynte bordet. Hvor er det fint. Hov, vi mangler lige de her serpentiner. Rigtig, rigtig flot farve. Jamen, så skal vi jo bare i gang. Christina, der er altså en pumpe, hvis der er. Jeg har jo helt glemt, du havde astma. Nå, nej, det Nå, nej, men altså har jeg... Det er bare helt ildrød i hovedet. Jeg har en astmaspray, hvis det er. jeg har selv astma. Jeg har strengt til, så det er bare andet til at puste på lommer. Nå, det bliver så godt. Og hvem er hurtigst, det er Mia. Nå, Stine, jeg skal nok også hjælpe. Men du har ikke sugerør, vel? Fordi den her, det er sugerør, jo. Ja, den kan kun... Med sugerør? Ja, pusses op med sugerør. Okay. Ej, hvor bliver det fint. Det bliver simpelthen så fint.
Så hjælper Malle og Fia også, så vi er snart færdige her på det her fine babyshowerbord. Ej, det er så flot, Malle. Se, vi fordeler lige lidt sådan her. Er det ikke flot? Skal vi ikke også tage lidt herover? Mor kan finde en eller anden sætning. Så. Wow, de er altså rigtig søde, de der små. Husk, der skal være til hele bordet, Malle. Ja, vi rykker lige lidt. Du kan finde noget tape. Der er tape lige ude i køkkenet. Når man lige kommer ind, der er sådan en bakke med tape. Eller skal jeg tage det? Nej, hvor er de søde. De er så søde. It's a girl, står der. Det bliver simpelthen så fint. De har bare det fineste pynt, så jeg skal lige vise jer, hvor fint det blev til nu. Nå, nu skal I se, hvor fint det blev her. Fra festkassen er det. Sponsoreret fra. Virkelig flot. Godt med alle, du lige kunne hjælpe. Så vi alle sammen hjælper her. Så det her baby shower. Og den her banner her, hvor der står It's a Girl, den skal vi lige have op i vinduet. Ja? Jo, det er jo derfor, vi skal rulle ned, så Simone ikke ser det. Når vi ruller ned, og så kan Simone, så putter vi banneren på bagefter. Så kan Simone ikke se det, når hun kommer og se. Der står også baby shower herovre. Er det ikke flot? Jeg synes, det bliver så fint. Og alle ballongerne herovre er pustet op. Godt, Malle. Så simpelthen så fint ud. Herovre kan I se alle ballongerne. Wow. Prøv at se den her, Sofia. Den er cute. Og så kan man høre Carla. Ja, men ved du hvad, Carla kommer ikke lige ind lige nu. Jeg tror, Christina er bange for Carla. Hvad siger det? Er det ikke... Hvorfor? Er det ikke hende, der blev min bedste ven? Nej, Holly skal hjem igen. Hun skal bare lige aflevere Nadja. Hej, kom ind til baby shower. Kom ind, far. Tillykke. Åh, det var fordi, du har fødselsdag. Tak. Hvad ser det hår flot ud, Michelle? Kom ind til baby shower. Hvor er dine briller nu? Den kan jeg ikke på lige nu. Nej. Nå, her kan I se, der kommer også lige en rigtig fin serviet på her. Og så skal vi have dem her til kagerne. Ej, det er simpelthen så fint. Så. Må jeg læse lidt fra? Ja. Jeg tror, at vi slutter videoen af her, men vi siger tusind tak til festkassen for alt det her fine nåd til baby shower. Og tak fordi I så med på den her video. Skal I se mere til os, så skal I på Sanne Ville Family, hvor vi surprise Simone, når hun kommer lige om lidt. Tak fordi I så med, og tak til festkassen. Vi lægger link her i videobeskrivelsen, hvis I selv skal ind og shoppe hos festkassen. Hej hej.